Vækkemus, ja, hvad er nu det for noget? Hvad? Hvad er nu det for noget? Har du bare sovet så godt? Har du det? Har du bare sovet så godt? Ja, det var godt, ja. Hvad? Var det en dejlig lur? Hvad? Var det en dejlig lur? Hvad? Ja. Ja, er det lige mor? Hvad? Var det lige mor derovre? Hej, skatter. Hej, hvilken må sende? Hvad? Ja. Hej. Ja. Hvad fortæller du? Hvad? Hvad fortæller du? Hvad? Er det en grin, ja? Hvad? Er det en lille grin, ja? Hvad? Ja, hvad er det for noget af det der? Hvad? Og I skal lige vågne lidt.